For Dansk Folkeparti, der er det vigtigt, at hele familien fungerer. Og det er faktisk således, at rigtig mange fædre bliver ramt af fødselsdepressioner. Vi har råbt højt om det rigtig længe, og vi er derfor rigtig glade for, at vi nu har et tilbud til screening af fædre for fødselsdepressioner de kommende par måneder. Uagtet resultaterne, så vil vi dog til budgetforhandlingerne stadigvæk foreslå, at det her tilbud det permanent gøres, så vi kan hjælpe endnu flere og sikre en god start for alle børnefamilier.